så er det blevet manden der, og vi ved ligesom godt, hvad det betyder. Det betyder min ugentlige Food Champions video med et hold, som jeg startede ud med, og det er kun anden gang i år, det sker. Jeg startede weekenden ud med det præcise samme hold, jeg sluttede sidste weekend med. Jeg var simpelthen lost for idéer til opgraderinger, for det var sådan, okay, jeg vil gerne have forbindende, at han skal blive til Pogba, men så skal jeg en information, og så skal jeg gøre Sokratis om til Benatia, og det vidste jeg ikke helt, om det var worth. Jeg kunne også godt køre Sokratis om til Davinson Sanchez fra Tottenham, men jeg tænkte, er det worth? Fandt jeg ud af senere i weekenden, det var det, for der købte vi nemlig Davinson Sanchez. Men en interessant weekend fra min side, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvad der skete generelt, og det endte så ud med at gå virkelig, virkelig godt fra min side af. Det var, og det er bare bevis på, det var også det, jeg sagde sidste uge, at når man har et hold, man spiller rigtig, rigtig godt med, men man føler, okay, der mangler lige lidt, så weekenden efter, hvis du har præcis det samme hold, jamen så vil det spille bedre, så har du måske lige lært at finde den rigtige vinkel, så man kan få Ronaldo i perfekt position, du kan få Mbappe i rigtig position, osv. Og du får brugt din indskiftning rigtigt, hvilket jeg gjorde med Aubameyang den her weekend. Han var der bare altid. Og senere i weekenden, der fik vi altså også fat i en ny indskifter, der gjorde det vanvittigt godt. Og I ved, hvem det er. Det er selvfølgelig Zlatan Ibrahimovic, som gjorde det sindssygt godt i løbet af weekenden. Som altid, så har vi selvfølgelig spørgsmål med, og en del spørgsmål har jeg fundet til i dag. Så hvis du er med i næste uges video, smid et spørgsmål. Hvis du ser et spørgsmål i kommentarfeltet, du synes, det er fedt spørgsmål, så like det, så kan jeg ligesom se, hvad folk gerne vil se. Okay? Ellers så skal jeg selv sidde og vælge. Det har jeg gjort nu, og så taget de spørgsmål, der selvfølgelig har fået likes. Okay? Der sker mirakler i den her video. Fabinho, han scorer. Det er miraklernes tid. Og selvom julen, den lige overstået. Men jeg er ikke syg mere. Halsen, den er stadig lidt rusten. Eller stemmen hedder det. Men ellers, ingen sygdom. Det er fedt. Så yes, vi hopper bare ud i det. Hvor har vi første spørgsmål? Det har vi her. Og det er et af de spørgsmål, der har fået likes. Så jeg tænker, folk de gerne vil høre. For 29 likes. Det er Benjamin Dalgaard, der skriver, hvem er din bedste ven venner? Og det ved jeg ikke, om han tyder til inden for FIFA eller sådan generelt. Men heldigvis er jeg faktisk noget der til i livet, hvor jeg kan sige, okay, nogle af mine bedste venner, det er rent faktisk folk inden for FIFA. Altså ikke i FIFA. Det er ikke min Ronaldo og min Mbappe, jeg hentyder til. Det er spillere eller personer, jeg kender i virkeligheden, som jeg har mødt igennem FIFA og igennem YouTube. Og der vil jeg godt kunne sige, at dem, I ved, som jeg snakker meget med, skal jeg virkelig til at sidde og nævne navn? Er det nødvendigt? I ved forhåbentlig, hvem det er. Så jeg bare så ikke glemmer nogen. Det vil ikke være så godt. At dem kan man godt kalde sin form for bedste venner. Og det er jeg heldigvis mødt igennem FIFA. Så det synes jeg, det har været virkelig, virkelig fedt at få den mulighed. Og det er også bare noget af det fede ved sådan en online community. At det er så nemt at komme i kontakt med folk online. Og så har man jo fælles interesse. Ellers så vil man jo ikke skrive til hinanden eller snakke med hinanden til at starte med. Tænker jeg, det ved jeg ikke. Vi går videre til næste spørgsmål. Det har også fået en del likes, og det var et spørgsmål lidt. Jeg ved ikke, om det var relevant på det tidspunkt. Det må have været, fordi det var 1 million subs with no videos. Held og lykke. Med 100 millioner. Han er optimistisk. Skriver, synes du, at Navas kan være en god handel til Arsenal? Eller gør Leno det godt nok? Det er overhovedet ikke målmandsposten, jeg er bekymret for. Det er forsvaret. Ja. Yeah. Okay, mod West Ham, der var det offensiven, der blev ikke skabt noget, men MRVK bare har udtaget Mesut Özil, så kunne vi skabe chancer. Det gider jeg. Han kan ikke lide Özil af en eller anden grund. Det er hans fritid. Men ja, det, nej, jeg vil ikke have en Arbos. Jeg vil bare have en midterforsvar. Det jeg også vil have i klubben, det var Davinson Sanchez. Det fik jeg. Det var Zlatan. Det fik jeg. Og jeg tror, I ser herfra, på det her tidspunkt, har jeg 10 kampe tilbage, og 17-3. Hvilket er ganske udmærket. Og det var underkøbet efter at være 11-0. Og så gik jeg 14-3. Det vil sige, at jeg gik 11-0. Og så 3-3. Og så vandt jeg så 3-3 derefter. Så vinder vi den her. Og så skal vi se, hvad der sker. Men ja. Kjellar Navas. Det bliver et nej tak herfra. Jeg er mere til forsvarsspillere. Manolas Koulibaly er nok urealistisk. Men man har jo lovdrømme. Næste spørgsmål, det er fra Jonas Christensen. Der skriver. Ryger Eriksen til sommer. Buha,
det er det er et spørgsmål, hvor alle bare har deres egen mening, og ingen ved, hvem der har ret. Jeg ved ikke, om Christian Eriksen han selv ved, hvad der skal ske. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Mit bud er, at Christian Eriksen er klar for længere med Tottenham. Det er mit bedste bud. Jeg ved ikke, om det sker, men det er bare mit bud. Okay. Folk kommer til, at han rører til Real Madrid, han rører til Barca. Det kunne jo være sjovt at se, Christian Eriksen i en klub som Real Madrid for eksempel, eller sådan noget. Men om det sker, det tror måske i fremtiden, men ikke lige nu. Det er mit bud, tror han forlænger. Og så, om det er bedst for Christian, det ved jeg ikke. Jeg ved, hvor god han er i forvejen i Tottenham. Så han kan lige så godt blive, og det er også et projekt, der kun går fremad. Eriksen, hvis han forlænger, Kane har forlænget, Ali har forlænget, så har de Sonnen, de har Lucas, de har talenter, der også er på vej frem i Wings, og det kører for dem. Så på det tidspunkt i Foot Champions, der kørte det egentlig også for mig. Det gik godt, okay? Selvtilliden var der efter min nederlag, tre nederlag, så begyndte jeg at få lidt selvtillid tilbage. Og som I nok kan se, jeg rammer intet grønt den her weekend. Alt, det var gult. Men det går heldigvis stadigvæk ind til tider. De gik ind her med Ronaldo, og vi kommer på 1-0. Du er ikke specielt god modstander. Vi sætter tempoet lidt op, kører bolden rundt. Boom, farvel. EA Server, fedt nok. Foran 1-0. Boom, det næste der skete. Jeg blev smidt i EA Serverne. Og fik derfor mit fjerde nederlag. Så det var jo mega fedt. Så kommer vi så tilbage senere, hvor vi så 22-4. Det vil sige, vi har faktisk ikke tabt på det tidspunkt endnu, siden vi spillede. Og det var hele søndag. Jeg startede søndag på 17-3. Spiller en, får sig desk og bagefter. Og så begynder vi ellers bare at vinde en del kampe. Og det skulle heldigvis fortsætte. Som I kan se, de mål jeg scorer, skyder modsatte målmand hele tiden. Og spillet generelt godt. I ser ikke, hvor godt jeg forsvarer. Men det er godt. Jeg har også fået en låne, Van Dijk ind. Han hjælper også på det tidspunkt. Siger det bare. Næste spørgsmål, det kommer fra Nikolaj Vilkelsdal, der skriver, laver I fantasy draft igen? Og pointen var lidt, at vi lavede fantasy draft for sådan et par måneder siden. Det var, vi slap for de der spørgsmål om fantasy draft, fordi vi kan ikke lave fantasy draft uden coins. Og coins, som man bare kan spille på hold her og der, det kan man også først gøre til sidst i FIFA. Plus, Krause laver ikke FIFA mere. Det vil sige, at vi er nede på 3 personer. Og så kan vi begynde at lave det med Bækkelund og sådan noget. Men han er pro FIFA-spiller, så hvor fair vil det være? Så fantasy draft, hvis det kommer, så kommer det først sådan på den anden side i juli. Om et halvt år. Så kan I droppe det spørgsmål? Emil, hvad skriver Dularen, skriver, hvad synes du om PlayPix har erstattet Manfred Ward? Det synes jeg er fint, for der var en weekend, hvor jeg glemte at tilmelde mig til Weekend League. Og det blev jeg ikke straffet for. Jo, for den uge gjorde jeg, men ikke for en hel måned. Så hvis man er top 100 spillere og misser de der icons, så er det selvfølgelig ikke så fedt. Men det er jeg heldigvis ikke. Så vi kører videre. Kasper Bager skriver, er der andre FIFA-liga i verden? Hvis der er, synes du så, at det burde komme Champions League? Og jeg ved ikke, om han sidder ligesom til E-Superligaen, om der er flere E-Superligaer. Men der er flere ligaer i verden. Vi har E-Superligaen, og så har vi Premier League, som folk er gerne med at kvalificere sig til nu, for at finde ud af, hvem der skal repræsentere hvert hold. Og så har vi den hollandske liga, som også er overstået. Og når du hentyder til Champions League, det vil ikke rigtig give mening, måden hele det her system, det fungerer på. Fordi at i år, alle pro-spillere, de skal samle noget, der hedder Pro Points sammen. Og for at vinde E-Superligaen, så får du 120 Pro Points. Hvis Dingur Fredberg eller sådan nogen for eksempel, så går hen og vinder klub-VM, så får de måske 800 eller sådan et eller andet pro-points. Og så til sidst på året, så samler man alle sine pro-points sammen, ser hvor mange pro-points man har, og dem der så top 64 eller sådan noget, de kvalificerer sig så til VM eller sådan et eller andet. Jeg er ikke helt sat mig ind i det, jeg ved ikke om det er top 64, jeg ved ikke hvordan pro-pointsene fungerer, hvor mange point man får for hvad, men jeg ved bare, det er sådan, det fungerer. Nogenlunde. Så Champions League vil ikke rigtig give nogen mening derfor. Men det var faktisk, tror det var det sidste spørgsmål. Ja, det var det sidste spørgsmål. Så vi fik ikke lige så mange spørgsmål med. Der var nogle gode spørgsmål. Og rigtig mange spørgsmål, det var egentlig bare, hvor mange penge jeg skulle bruge på Team of the Year, om det er Dennis Suarez, som var god eller dårlig. Det er også helt fair. Vi fandt stadigvæk vores spørgsmål. Nogle var gode, nogle var mindre gode. Mig, som spiller den her weekend, som I nok kunne se, 25 wins her, og jeg har flere kampe tilbage.
Det er ikke tit, det sker. Jeg tror kun, det er sket én gang. Og der havde jeg ikke ham her på holdet, Cristiano Ronaldo. Så 25 wins, 4 nederlag. Jeg vil gerne claim 3 nederlag, vil jeg så lige sige til mit forsvar. Og generelt så spillede jeg en vanvittig god weekend. Mit forsvar var rimelig godt. Altså når man skal ikke sætte sådan nogle mål her, som kun er rebounds, så er det sådan, jamen, så må jeg jo gøre et eller andet rigtigt. Og så er vi den anden ende, jamen det her må jeg aldrig nogensinde give mål. Men den her weekend, der kunne jeg godt ramme gul. Jeg kunne ramme rød, som du nok kan se gennem videoen. Der er intet af det, jeg laver. Okay, det her det er godt, men der er intet af det, jeg laver, stort set. Jeg tror, I så 3 mål med grønt timet, og kun en af dem var en finesse, og det var inde i feltet. Der var ikke nogen time finesser ude på feltet den her weekend. Jeg kunne ramme grønt. Så offensivt var det ikke min bedste weekend. Jeg havde bare noget individuelt kvalitet i Ronaldo, i Neymar, i Mbappe, og så også en Auba, der kunne komme ind og indskift, eller blive skiftet ind og afgøre tingene. Zlatan, han lavede et vildt mål, som jeg så i videoen. Så jeg afhang lidt offensivt af det offensivt, eller de individuelle kvaliteter. Definitivt var jeg bare god. Og derfor slutter vi med utroligt. Jeg tror, det er en ny personlig rekord. Det klamer jeg lidt. Jeg har sikkert kunne få 26 mange gange. Jeg har bare valgt ikke at spille, fordi det betyder ikke noget at få. Nu valgte jeg lidt at spille, bare for at se, om jeg kunne få det. Og det kunne jeg. Så vi slutter weekenden af på intet mindre end 26-4 med et DC i en kamp, jeg skulle have vundet. Jeg var også foran. Det vil sige, vi kunne rent faktisk være blevet, jeg skulle ikke sige rarefied, men jeg er ikke signet op til det der. Vi kunne have gået lige et den her weekend. Jeg var godt spillende, matchmaker på min side, og det var fedt. Og jeg ved ikke, om det fortsætter. Jeg ved ikke, hvad jeg gør med mit hold heller. Det finder jeg nok ud af til næste weekend. Så ja, en fantastisk weekend for mig. Veloverstået. 26 wins. Jeg tager det igen. Du er velkommen til at smide din rig i kommentarfeltet. Du skal følge os med spørgsmål, hvis du vil være med i næste uges video. Og ja, så ses vi næste gang. Hej hej. Og jeg husker like og subscribe. Det glemte jeg at sige. Du må ikke glemme det. Prøv at tænke, hvis jeg glemte at sige det. Hvordan kan jeg glemme at sige det? Jeg er YouTuber. Like, subscribe. Og det var det. Så kan jeg godt lukke videoen.